Velkommen til denne tekniske guide om HP EliteBook 840 G5. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din HP EliteBook 840 G5 ikke tænder, kan det skyldes en række problemer, såsom en defekt strømforsyning, et beskadiget bundkort eller en fejl i BIOS. Uden reparation kan disse problemer føre til permanent skade på din enhed og forhindre dig i at få adgang til vigtige data. Det er derfor vigtigt at få det tjekket så hurtigt som muligt. Til denne reparation skal du bruge en stjernes kronerugetrækker, en flads kronerugetrækker, en antistatisk håndledsrem, en ny strømforsyning og hvis nødvendigt, et nyt bundkort. Før vi går i gang, skal vi sørge for, at du har alt det rigtige udstyr klar. For at åbne din HP EliteBook 840 G5, skal du først fjerne S-kronerurene på bagsiden af enheden. Vær forsigtig, da S-kronerurene kan være forskellige størrelser. Når du har fjernet S-kronerurene, skal du forsigtigt løfte bagsiden af enheden af. Når du er inde, skal du finde strømforsyningsborden og kontrollere, om der er synlige skader. Hvis du ser nogle skader, kan det være nødvendigt at udskifte denne del. For at fjerne strømforsyningsborden skal du forsigtigt frakoble de tilsluttede kabler. Husk at notere, hvor hver kabel går, så du kan tilslutte dem korrekt igen senere. Hvis du opdager problemer med bundkortet, skal du fjerne det ved at S-kronerurene ud og forsigtigt løfte det op. Vær opmærksom på at undgå at beskadige de om kroneringliggende komponenter. Når du har udskiftet den defekte del, skal du samle enheden igen. Start med at sætte bundkortet tilbage og tilslutte alle kablerne igen. Når alt er på plads, skal du sørge for at S-kroneruge bagsiden af enheden på igen. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. For at undgå at dette problem opstår igen, er det en god idé at holde din enhed opdateret med de nyeste softwareopdateringer og regelmæssigt kontrollere for hardwareproblemer. Det kan også være nyttigt at lade din enhed køle af, hvis den er blevet overophedet. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.